så er dagen kommet, hvor jeg skal op og besøge Søren og Marianne på deres båd oppe i Skagen. Vi skal ud og fiske tun, og de har faktisk allerede i den forgangne uge fanget tun, så det lader til at være muligt. Og det glæder jeg mig helt vildt til. Så er det blevet lørdag morgen, og der er stadigvæk en time til solopgang. Vi har fået sovet 6 timer nede på båden, og det ser bare super spændende ud. Nu vi går ned og får en kop kaffe og gør klar til at komme ud og fiske makriller. Arrangementet er et forskningsprojekt, som handler om den blåfændede tun. Fiskeriet foregår under meget kontrollerede forhold, og det er vigtigt, at vi ikke kommer til at skade det tun, vi fanger. Ja, nu har vi fanget makriller, og nu skal vi ud fra de store tun, og det glæder vi os til. Så strømning. Så er vi lidt til højre og lidt til venstre. Okay, den er stærk. Okay, now just another 3.5 hours. Okay, den er rimelig ligeglad med mig. Det er sjovt. Er det en god leg? Ja, det er en god leg, det her. Det er et sjovt dyr, det der. Den er stærk. Lige pludselig virker hjulet ikke så stort. Nå, Spro. Du har snart stået med den et stykke tid. Hvordan går det så? Det er hårdt. Det skal nok blive varmt. Her starter endnu et udløb, denne gang på 1 minut og 24 sekunder. Selvom jeg havde hørt og læst om, hvor stærk en tun er, var der alligevel en overraskelse at få stangen mellem hænderne. Da jeg så udstyret den første aften, tænkte jeg, at det virkede lidt overdrevet med den størrelse hjul. Lidt ligesom når en fjæl trækker snovl på i Danmark. Men jeg indså meget hurtigt, at udstyret ikke kunne have været mindre. Vi fiskede med 80 pund grej. Som du kan se her, stikker tunen uden problemer af, selvom bremsen er helt i bund. Der blev grinet lidt af mig, da jeg sagde, at jeg gerne ville stå med stangen. De andre havde jo allerede haft tun på, inden jeg ankom. Selvom jeg ikke havde en kinemands chance for at afslutte fighten stående, var det alligevel sjovt at prøve det stående. Når først man lige finder balancen, fungerer det rigtig godt at pumpe med benene. Når stangen står i en stangholder, mister man lidt fornemmelsen af fiskens styrke. Den person, som sejler båden, er en meget vigtig del af fighten. Særligt når tunen er tæt på båden. Hvis linen kommer i berøring med båd eller motor, er der en stor risiko for, at den knækker. Den orange line, som du kan se, sidder mellem båden og stangen. Skulle stangen af en eller anden årsag ryge over bord, forsvinder den altså ikke ned i dybet. Stang, hjul og line som dette koster i omegnen af 10.000 kroner. Sindssygt var den stærk. Okay, den vil en kill it. Can I really do now? Yeah, you can do that. You can do whatever you want. That fun. Det var så 1 time og 20 minutter med en tun, som vi stadigvæk ikke ved, hvad stor er. Men uanset den bedste hensigter og stadighed, så vandt den bare. Jeg kunne bare ikke holde den. Så jeg måtte stille stangen op i stangholderen og få den til overtag. Men fedt var det. Well, what are you doing? Just today at the office. I'm finding a really big tuna. It's bigger than the previous one. Og hvordan føles det nu så? Bedre end Okay. Jamen, så fortsætter du bare det gode arbejde. Det er jo sindssygt så stærkt, den er. Nå, Spro, så vi literen igen. Så vi literen. Jeg ved ikke, hvad gang der er, men vi har snart set nogle gange. Jeg troede, at jeg bestemte, at der var gået cirka 20 minutter. Nu er der så gået 2 timer og 20 minutter, og det er stadigvæk den, der bestemmer. Det kører stadigvæk. Med fuld bremse på, ikke? Den er bare
bare stærk. Den er bare sindssygt stærk. Den har nogle sindssygt vandstorm. Og jeg får fanget på hjulet. Nu var jeg på fange af hjulet. Hvor er den stor, mand! Hold nu kæft! This one's much bigger than the other one. There's a double hookup. Nej. Godt dækker også. Det er en stor fisk, der er på. Ja, den er stor, den der. Den er godt nok stor. Sindssygt var den stor. Ja. Den svømmer bare med båden. Ja, nu er vi så 3,5 timer inde i fejden. Og så nappede den lige 100 meter linen med fuld bremse 45 pund. Den store pige. Det er en dreng, den hedder Betty. Den store dreng, ja, det var den havde Benny. Så den gang. Og så har vi så fejdet i 4 timer. Og smed fisken, da vi skulle gaffe den. Og jeg tror bare ikke, vi kunne gøre det anderledes. Den var bare stærkere end os. Og den var og den var stor. Jeg skal ikke kloge mig, men den tog stor ud for mig. Den var stor. Så er det blevet søndag morgen, og vi må lige sige, at i går lørdag var jo meget oplevelsesrig. Vi slogs de der 4 timer med en fisk, og jeg tror bare, den var for stor, så vi kunne håndtere den, eller også var vi lidt uheldige. Og det var en meget spændende dag. Så vi glæder os til at komme ud igen i dag, og vejrudsigten er fin, stille vejr, klar himmel. Så vi glæder os til at komme ud og prøve kræfter med tunen igen. Nu er vi i gang med at tomme. Vi har en plan. Fordi vi ved, at der er et problem. Det kan være et potentielt problem med hajer. Så nu tommer vi. Og så venter vi en halv times tid og ser, om der sker noget. Ellers så må vi lige tjekke hajer. Fordi vi har en teori om, at tommen trækker hajerne op. Det vil sige før. Og så enten så, ja, det spiser vores avn i virkeligheden, ikke? Og vi er ikke rigtig interesseret i hajer. Så vi tommer løs. Okay, det er hoveder nu her. Hoveder? En på hovedet. Og nu er det så blevet tirsdag morgen. Mandag gik med, at vi ikke måtte fiske, fordi der var ikke fiskemærker til det. Så det blev en hviledag, og vi fik kigget på nogle ting på båden og var på handle, og det var jo et super lækkert sommervejr, så det var faktisk en fin nok dag. Nu er klokken så 20:06, og som I måske kan fornemme bagved mig, så er de første begyndt at snige sig ud til at fiske makreller. Og det vil vi også gøre lige om et øjeblik, og så ellers er det afgang klokken 7 ud mod fiskepladserne. Og det der er det lidt måske anderledes og på en eller anden måde lækre ved Skagen Havn, er at man kan tydeligt fornemme, at det er en havn, hvor der sker en masse ting rent erhvervsmæssigt, så der er forretninger og værksteder og håndværkere og alt muligt andet, som helt klart har noget med fiskeriet at gøre. Og det ser man ikke så mange steder i Danmark med. Og mange af de gamle erhvervs- og fiskerihavne, de er mere eller mindre sådan lidt slags spøgelsesbyer-agtige. Men det kan man bestemt ikke sige om Skagen. Der er helt klart ting i drift. Så det er jo på en eller anden måde lækkert. Omkring 70 både deltog i arrangementet. Det var dog sjældent, at så mange både var på vandet samtidig. Selvom dette var en helt fantastisk chance for at fiske tun i dansk farvand, har de fleste jo forpligtelser, såsom for eksempel at arbejde. Søren og Mariannes båd er en Bertram 25 fra 1965, så den er nok et meget godt bud på at være alderspræsident. Den blev bygget, inden man helt stolede på styrken i glasfiber, så den er rigelig stærk og sejler fantastisk godt. Oprindeligt havde båden indenbordsmotor, men er siden blevet bygget om til udenbords. Som du kan se, har det givet rigtig god plads på agterdækket. Det er fuldstændig det samme som sidst. Den står bare og trækker den bare 500 på. Det er udmærket.
it's quite nice. Yeah, it is. Well, today we're out near Skane fishing for tuna, and it has been quite successful because we had a double strike and we managed to hook one, and it gave us a good fight. But sadly we lost it after 2.5 hours, but we're still very happy because everybody was into the fishing and having a nice time. Og her har vi så situationen, at kaptajnen har taget skoene af. Og så bliver han så sendt ud af styrekiosken, fordi han skulle skylde sine fødder. Hvad laver vi nu? Vi fighter tun igen. Jeg synes ikke engang, jeg kom til kræfter for det sidste. Har vi lært noget i dag? Ja, at de er meget, meget store. Det lærte vi faktisk også den anden dag, tænker jeg lidt. Ja, det gjorde vi. Det er lidt sjovt, nej. Så Claus Bo, kaptajn. Styrmand, første styrmand. Han sidder sammen med lykkeæderkoppen. Den har gjort sin gavn i dag. It's going really well, but we have this feeling there's something about to happen. I know that feeling. Du. Kan du så forstå, hvorfor vi andre ser lidt anstrengte ud? Jeg spørger bare. Lars Bo sidder bare inde på kontoret og griner. Ja, for det plejer at være din stol. Ja. Så er tunen gaffel. Ikke så hurtigt, Claus Bo. Stop. Den er tung. But we know, and they are not going to believe us. Og nu er det så lykkedes os at få en tun på, som vi kan se herude. Den ligger derude. Den er ikke nær så stor som de andre ved at fatte i, men den her, den hænger ude på gaffen. Det er nummer 3 fisk i dag, og klokken er 2:20. Vi startede med dobbelthug, hvor den ene skred med det samme, og den anden knækkede linjen på. Og så var der den her, som var en super hurtig overstået fight. Det tog 40 minutter. Og den er heller ikke, i nærheden af det andet, vi har set. Den ligger derude. Efter endnu en spændende dag med tun i Skagerrak, en dag i havblik, blev vi inviteret til friskkogte krabbeklør uden for sejlklubben. Det blev så endnu en ny oplevelse. Jeg har aldrig før spist mig propmæt kun krabbekød. Det kan holde med. Jeg kan lige drikke. I lever altså det gode liv her i Skagen. Vi lever et sundt liv. Næste morgen havde vi en studerende med, som også er tilknyttet mærkningsprojektet. På vejen ud til fiskepladsen mødte vi så lige en ubåd. Man kan mærke den stående. Kæft, den trækker, mand. Shit, den er tung. Sindssygt, det er hårdt det her, mand. Kan vi få en mellemtid, Marianne? Mellemtid? Det er ikke engang nede på en tredjedel af tiden. Hold nu kæft, man er allerede træt i armen, og vi kan ikke engang gå en time. Jeg kan mærke, at jeg skal stå og tage dybe indåndinger her, for ellers så ligger jeg i dørken om lidt. Det har vi altså ikke tid til, Christian. Nu må vi tage dig sammen. Så lad mig bare ligge. Jeg skal nok vågne igen. Okay. Næste gang bremsen lyder, så vågner jeg. Når man får tun på krogen, skal man melde det til mærkebåden, så de har et overblik over, hvor mange både, der har tun på. Hvis mange har tun på, kan det være nødvendigt at stoppe fiskeriet tidligere. Det kan tage timer at sejle rundt mellem fiskerne og mærke tun. Når tunen er gaffet, sejler man langsomt fremad og trækker tunen i vandet. Tunen skal have frisk vand gennem gællerne for at få ilt. Tunen gaffes gennem den yderste del af underkæben. På den måde tager den ikke skade. Der fastgøres 2 reb i gafkrogen. Når mærkebåden sejler parallelt med båden, kaster man det ene reb over. Herefter kan tunen så fires fra den ene båd til den anden. Det vildeste af nogen, det på en sommerdag, når det er fladt vejr. Hvor har vi ham henne? Hej Freddy. Freddy? Dig har jeg glædet mig til at se. Claus Bo, ja, du lufter tunen. Søren, kunne lige din hånd derned. Det her, det er så Sørens hånd.
Han er altså ikke kontorpersonale, vil jeg godt sige. På mærkebåden trækkes tunen ombord med et spil. Selvom den kun er ude af vandet i kort tid, skal der stadig frisk vand gennem gælderne. Det klares med en vandslange med havvand. Der tages blodprøve og en biopsi. Herefter fastgøres et mærke, og tunen slippes ud i havet igen. – 250. Og nu er det så blevet torsdag morgen. I går onsdag var det fuldstændig havblik. Vi havde en studerende med fra DTU, som er tilknyttet det her tunmærkningsprojekt. Og vi havde en dag på vandet med hyggelig stemning ombord, og fiskene sprang, og vi fangede en tun. Og ham, den her studerende, som I kan se på filmen, han fik lov til at være med til at lande en tun. Så det var en dejlig dag på vandet. Nu er det torsdag, vi prøver igen. De lover godt vejr i dag. Relativt lidt vind. Ikke så meget sol, så det lyder behageligt. Til gengæld lugter det lidt af, at fredag kunne blive blæse inden dag, men det må vi kigge på i morgen. Hvordan er Gunnar? Jeg kan sige, Gunnar i anden gear. Det er stranden. Det giver ikke op. Gunnar bestemmer lige nu. Vi er i gang med at forhandle om, hvis lige der. Og lige nu er det Gunnar, der lever lidt på kontoret. Ja, og vi gør det igen, og nu er det Gunnar, og han er stærk, tror jeg. Hvad ved vi om Gunnar indtil nu? Hvad har vi lært? Han er godt nok Gunnar psyke. Gunnar, han psyker også. Og han går dybt, og han går rundt, og han går meget, og han står fast. Og det kan jeg bare ikke. Det er umuligt. Det vi ved om Gunnar nu, det er, at han hæver ikke småbeløb. Vi diskuterer om linjen jo, det er det, der er kampen. Han kommer op, så vi kan se literen, så man lige tænker, nu er den der. Og så tømmer han bare banken, og så kan vi starte forfra. Men vi er også kun en time og 5 minutter inde i situationen, så der er nok langt hjem. Nu har vi så forhandlet med Gunnar i 2 timer. Og jeg vil ikke sige, at forhandlingerne er gået i stå. Men det går til side lidt langsomt. Han sætter bare i P, og så bliver han stående, og så nogle gange så kommer han lidt op, og så løber han lidt ud igen, og med det korte og lange er det stadigvæk ham, der bestemmer. Selvom vi nogle gange synes, vi bestemmer lidt, så bestemmer vi ikke rigtig lidt. Og vi sloges med Gunnar i 2,5 timer. Og han var faktisk oppe på literen, så teknisk set har vi fanget ham, fordi vi har rødt på literen. Så det der så skete, det var, at linen knækkede. Vi fik lært en masse om tunfiskeri og ved nu mere om, hvordan udstyret skal vedligeholdes, og har også en bedre idé om, hvordan tunen skal fightes. Der blev fanget 7 tun fra båden i løbet af de 2 uger. 3 af dem blev leveret til mærkebåden. Det er nu fredag aften, og i dag kom vi ikke ud og sejle på grund af simpelthen alt for meget vind. Og vi har vidst siden i går, at lørdag vil ikke blive til noget, og nu har vi lige fået bekræftet, at vejrudsigten for søndag og for den sags skyld videre frem er alt for meget vind. Så vi har haft vores sidste fiskedag, og jeg er super glad for at have været her. Vi har haft rigtig mange gode timer på vandet. Vi har fanget 7 tun, hvilket jeg aldrig kunne have drømt om. Så ja, en fantastisk godt og vel en uge i Skagen. Tak til Søren og Marianne for det første for overhovedet at invitere mig til at være med, og for godt selskab. Og det har været dejligt.